det, der skal ske i dag, det er mig selv, der står lidt for skud. Jeg skal prøve at slå en af mine egne rekorder. Armstrækker i en arm. Og det højeste, jeg nogensinde har lavet, det er den, der ligger inde på min hjemmeside. Den her 51 push-up. Nu I ikke høre, når man er nede og pause, så er det slut, ikke? Og det er lige at ramme dagen, og gjort det rigtig mange gange før. Jeg har aldrig slået den der. Det er mit mål, det er slået i dag. Vi får selv det. Dejligt. Det lykkes. Så er det. Vi kan prøve ned igen.